Hej. Og velkommen. Ja, til Pixel TV. Vi er taget til Nissekøbing i Tivoli i København. Det er fordi det er december. Det er fordi det er december i dag. Det er rigtigt. Og i december måned, der har vi lidt en idé om, at vi gerne vil fortælle om nogle af de mange spil, der er kommet. Nogle af de gode spil, der er kommet. Også måske nogle af de knap så heldige. Ja. I dag, der gælder det Mirror's Edge. Ja, det må Daniel, kan du ikke lige fortælle os baggrundshistorien på det her? Jo, jeg kan godt fortælle et baggrundshistorie. Det er udviklet af et EA-ejet studie, der hedder DICE, som er vores svenske naboer. Og rigtig mange kender nok det her firma, fordi det var dem, der stod bag hele Battlefield-serien. Så, men det er ikke helt Battlefield, det her, Thomas. Det er ikke Battlefield. I det her spil her, der spiller du Fate, som er en runner. Hun løber over byens tage og har som regel et eller andet budskab, som hun skal aflevere videre et andet sted. Hele tiden på flugt fra nogle fjender, der enten skyder dig en helikopter eller med et gevær og vil slå dig ned. Du skal gå på line hen over nogle rør, du skal hoppe og springe, og det skal du helst gøre så hurtigt som muligt, fordi du hele tiden er jaget vildt. Ja, det må man sige. Ja, og altså der har været tårnhøje forventninger til Mirror's Edge. Og jeg vil godt sammenligne det lidt med Assassin's Creed, som blev udgivet sidste år, som der også var kæmpe forventninger til, og umiddelbart er begge spil super, super flotte. Jamen det må man sige. Altså det er jo virkelig grafisk, er det en fryd for øjet. Det er det. Men har det kunne leve op til alle de store forventninger, der har været, synes du? Nej, det synes jeg ikke. Det bliver lidt ensformigt i længden. Der er ikke så meget den der historie, den savner man lidt. En virkelig fængende historie. Og er man til action og slå lidt tilbage, når man bliver slået på, så er det ikke Mirror's Edge, man skal have. Nej. Det er tænkespil. Ja, det er det. Det er et tænkespil. Man skal hele tiden være et skridt foran, fordi det er det her parkour. Ja. Så man skal hele tiden tænke, jamen, hvad gør jeg, når jeg nu er kommet over den her mur og sådan nogle ting. Og man kan ikke bare hive en AK-47 op og plaffe alle sine fjender, selvom man rigtig gerne vil, rigtig tit. Ja. Så det kan man ikke. Men vil man have et flot spil med en rigtig god musikdel også, må man sige? Ja, det er virkelig lækker soundtrack. Jeg er helt tosset med det. Ja. Det er jo Lisa Miskovsky. Ja. Som alle kender. Ja, det ved jeg, vi gør. Men lydsiden er super flot. Det er super lækker lyd, det er det. Ja. Så igen har svenskerne disket op med et spil, som er bedre end de sidste danske store spil, der blev udgivet. Ja, det må vi sige. Ja. Så er man til et voksen tænkespil, så er det Mirror's Edge. Er man til noget mere action, så er det ikke Mirror's Edge. Nej. Vi vender tilbage igen i morgen. Stærkt tilbage. 2. december. Ikke også? Yes. Hej.